For de seere, der lige er kommet til, står vi på bjerget Ketting og venter på Metropol cykelmandskab. Kommer stormende. Det bliver altså rigtig spændende. Det kommer til at gå stærkt. Meget stærkt. Metropol cykelmandskab er jo et mandskab for hele Metropol, hvor at studerende, undervisere, gæsteundervisere, folk med tilknytning kan møde op hver torsdag 16:30 til fællestræning. Nu kan jeg se dem. Nu kommer de. Er det Claus med den røde trøje, der ligger forrest? Jonas, nordmanden, ude i siden, træder til. Kasper med den hvide hjelm, ligger i en toerposition. Det er Kåre, der kommer ind først. Skarpt forfulgt af Marietta og Claus på en tredjeplads. Stærkt. En kommer Jonas, nordmand, der lagde fint ud. Og nede i bunden, en fortabt sjæl, enlig rytter. Kasper Krummes har slipt og slæbt så meget, for at vi skulle komme hertil. Og der havde vi han i kræfterne. Stærkt. Tilbage til studiet.